Ja. Som vi siger i Socialdemokratiet, og som vi altid har sagt i Socialdemokratiet, det var nok bedre dengang, man piskede dem. Så kunne de smide nogle sten op fra grøfterne. Helvede skønt så det ud, når en af kvinderne sprang op dernede fra. Så svedende, så besat af at gøre det godt nok. Åh, og så se en lande og forvride en ankel. Og så blot svinge pisken endnu højere. Ja. Tilbage til de dage, at fordomserfaringer skal fremtidgøres. De skal fandme vide, hvem der bestemmer. Det er da ikke andet end rimeligt, når man kommer rendende her. De kan jo bare blive væk, hvis de ikke gider. Tror de virkelig, at vi bare lader dem komme og patte på os, når vi har bumpet deres hjem i stykker under påskud af at ville hjælpe? Det kan man som dansker, der kun lærer. Nej. De må arbejde. Amerika har store planer med os, og de koster penge. Og tro nu ikke, de her budskaber har noget med populisme eller valgkamp at gøre. Det er en kernesund socialdemokratisk værdi, at alle skal arbejde. Også selvom der ikke er noget arbejde. Alle skal. Også børn. Lad dem starte i skole allerede, når de er 3. Det bliver det næste. Og hvis de så ikke kan eller vil sidde stille, så siger vi bare, de har ADHD. Så giver vi dem noget speed, og så skal de sgu nok glemme alt om at lege og pjatte og andre tossede idéer, der går ind og skabe problemer for dem i deres videre liv. De vil blive i stand til at forstå alvoren, og at ingen vil dem det godt. Så kan vi få dem hurtigt igennem systemet, så kan de komme ud sammen med deres forældre og flygtningene og kontanthjælpsmodtagerne og slikke pissoirene i Kødbyen for eksempel. Og derigennem tjene penge til vores allesammens velfærd. Og det er den, jeg nu vil komme ind på. For pisk til flygtninge er ikke den eneste grund til, at man skal stemme på Socialdemokratiet i år. Vi har andre og endnu vigtigere planer. Noget, som virkelig vil komme befolkningen til gode. Noget, de har ønsket sig i mange år, og som vi, Socialdemokratiet, nu endelig har fundet plads til i budgettet. Er det flere pædagoger i børnehaverne? Er det mere fritid til forældrene? Er det fri offentlig transport? Er det fri tandlægehjælp? Er det, at vi tager hånd om vores hjemløse? Er det skattelettelser? Flere penge til den enkelte dansker? Flere penge mellem hænderne, som man siger? Er det et værdigt liv til de ældre? Er det borgerløn? Er det en fuldstændig overgang til solenergi? Er det et i det hele taget højteknologisk samfund, der eksisterer i fuldstændig harmoni med naturen og den jordklode, hvoraf vi er kommet? Et samfund, hvor ingen mennesker går ned med depression og angst, og hvor man på grund af samfundets struktur kan glemme alt om ADHD og medicin og psykofarmaka i det hele taget? Et samfund uden stress? Et samfund, der er et fællesskab, hvor folk ikke render rundt og hader hinanden? Et samfund, hvor penge ikke er Gud? Nej! Selvfølgelig er det ikke det. Nej. Jeg tænker her naturligvis på de nye kampfly, som vi skal bruge, når vi skal med Amerika ned til verdens brandpunkter og sikre, at der heller ikke her kan finde nogen som helst samfundsmæssige ændringer sted, som ikke er orkestreret af os selv. Jeg tænker på de nye IC4 kampfly. Katten i sækken, hunden i huset, hovedet på blokken. Det er, for det fortæller vores amerikanske eksperter os, den eneste måde, vi kan sikre danskerne mod en ny Omar. Det er klart, det er da logik for perlehøns. Det er muligt, det ikke lige er sådan til at forstå for vælgerne. Og det er da muligt, at vi heller ikke helt selv forstår, hvad det er, vi laver. Men vi sætter vores lid til amerikanerne. Det er nu engang god latin at gøre sådan. Og de har blandt andet sagt, at befolkningen skal føres bag lyset, og ikke må vide noget som helst om, hvad der er, der foregår. Sådan. Så vi har gjort, som vores amerikanske eksperter har anbefalet, og fundet 30 milliarder i budgettet til at købe nogle af deres nye kampfly, som de er ved at udvikle. En rigtig dræbermaskine skulle det være. Det eneste, der kan sikre os og vore mod en ny Omar. Og det har ikke været let. Det har krævet en massiv indsats fra vores side at få lagt statens budget om, så forsvaret endelig kunne have de her 30 milliarder til rådighed, som de kan bruge, som de vil. Det er da dansk. Det er da Socialdemokratiet, når det står allerklarest frem. Højt over os alle blafrer den blodrøde fane. Socialdemokratiet, os ved du, hvor du har.